Se, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet nogle hvide majroer. Altså, hvide majroer er jo familie med radiserne, som er i familie med reddikene, som både findes i rød og i sort og i hvid. De er så, det er sådan nogle majroer, det er sådan nogle runde nogen. De findes også i purple. Vi dykker dem under fiberduen, fordi det her fiberdu, det er et fantastisk materiale. Vandet kan komme igennem, vinden kan ikke komme igennem, og det kan kålfluerne heller ikke. Kålfluerne, det er dem, der ligger de der æg, som bliver til orm i majroerne. Vi kender ormene fra radiserne, og det er det jo ikke egentlig nogen, der også der bryder sig om. Så det er nogle fantastisk flotte, hvide majroer. Velbekomme.